rigtig hjerteligt tillykke på fødselsdagen. Det er nu et skarpt hjørne, du ordner. Men det klarer du jo i fin stil. Du ser glad ud, og har det fysisk godt, så ser det i hvert fald ud. Så det er rigtig dejligt at være med til at fejre dig her i dag, for det er jo netop i dag, som er dagen. Vi vil gerne sige dig tak for din måde at være på. Du er et kærligt, elskeligt menneske at omgås. Du er dine venners og families ven. Man kommer aldrig forgæves til dig. Her tænker jeg også på din faglige kompetence som erfaren sygeplejerske. Hvem har ikke spurgt ind til noget med helbred og medicin og så videre og så videre. Og en god erfaren sygeplejerske er næsten lige så god som professor på Rigshospitalet. Hvad giver du så? Han er bedre. Erfaren ven er god af gæster. Vi kan alle gennem mange års besøg i København og på landet i Gedesby se tilbage på rigtig mange gode oplevelser hos dig og min bror Vagn. I jeres hjem følte man sig altid velkommen. Kort sagt, masser af gæstfrihed. Og her tænker jeg også på alle de gode og dejlige ferier, som mine forældre har nydt sammen med dig og Vagn. Jo, Ulla, tak for din aldrig svigtende gæstfrihed og dejlige måde at være på. Du har en stor plads i vores hjerter. Vi ønsker dig alt godt i fremtiden, fyldt med gode oplevelser. Skal vi rejse os alle sammen og ønske Ulla tillykke med fødselsdagen endnu en gang? Ulla, hun længe leve. Wow! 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 Og så er det lange. Wow! Vi kan det frække også. Det kan pigerne klare. Hvad siger du? Skål. Skål, og tusind tak for talen. Det var rigtig smukt.